Så har vi også 3 observationer i forhold til det her med at leje cykler og gøre cykler tilgængelige. Den første det er, at i forhold til tal fra EU og FN, så er der hver dag omkring 100 millioner mennesker på jorden, der bevæger sig rundt på kortere ophold. De har behov for transport enkelt og nemt, når de skal rundt i byen, og det er ikke altid biler eller busser kan løse det. Den anden det er i forhold til de steder, hvor der er delecykelsystemer tilgængelige i dag. Der er de ofte baseret på de her dockingstationer, som vi også kender det her fra København. De fungerer udmærket nogle steder, men ofte så er det enormt dyrt at etablere dem, og det betyder, at det sjældent er profitabelt for de byer, hvor de bliver etableret at have dem til at køre, når funding og offentlige midler det bliver stoppet. Derudover så er brugerne også begrænset af, at de skal ofte kun køre 30 minutter ad gangen, og så skal de finde en ny dockstation for ikke at skulle betale en stor overpris. Når de så standser hjem, så skal de vide, hvor de her dockstationer de er henne, og de skal også håbe på, at de ikke er fyldt allerede med cykler. Hvis man ønsker mere fleksibilitet, så kan man også få det, og det kan man fra virksomheder, der lejer cykler ud. Her er udfordringen så, at man skal finde den her forretning, når den har åbent. Det vil sige, at jeg kommer tidligere om morgenen, eller hvis jeg skal forlade København tit om aftenen, jamen så er problemet, at så kan jeg ikke aflevere min cykel. Derudover så bruger de her forretninger, der lejer cyklerne ud, også en masse tid på at servicere kunder, når de kommer ind. Det betyder, at cirka halvdelen af den indtægt, de ellers ville have haft i forhold til at leje en cykel, den forsvinder i det øjeblik, manden forlader cyklen med forretning med sin cykel. Det som vi har lavet, det er en platform, hvor vi har apps til Android og iOS. Vi har en backend-del, der tager sig af booking og betaling af cykler. Og så har vi en digital cykellås, som vi har på cyklen herovre. Vi har omkring 100 cykler, der kører rundt i København i øjeblikket. Og så har vi systemer i Sverige, i Italien, i Spanien og i 3 andre lande, hvor vi er i gang med at starte det op også. Når jeg så kommer hen til cyklen, som jeg har booket, så trykker jeg på en knap, hvor der står lås op. Og så har jeg 20 sekunder til at åbne låsen. Og så kan jeg så køre rundt, hvor jeg nu har lyst i byen, indtil jeg skal aflevere cyklen igen. Når jeg så kommer tilbage til det sted, jeg hentede, så sætter jeg den bare, låser den, og så er jeg færdig med at have lejen med den. Og det betyder 3 ting. Den første det er i forhold til at åbne byen op og gøre byen mere tilgængelig for folk. Der siger man sådan en tommelfingerregel, at folk, der går rundt, de er villige til at bevæge sig 3 gange så langt, hvis de får adgang til en cykel. Og det så enten bevæge sig længere ud i naturen, eller bevæge sig mere rundt inde i byen. Og det er rigtig godt for forretningslivet, for det betyder, at der er flere folk, der kører rundt, der er flere folk, der standser. Undersøgelser fra USA har vist, at hvis folk de sidder i en bil, eller hvis de kører en bus, jamen så standser man ikke på samme måde, når man ser noget, der er spændende. Man går ikke ind og shopper på samme måde, som man gør, når man er på cykel. Den anden det er i forhold til opsamling af data, især i forhold til GPS, hvor vi tracker de her brugere, når de kører rundt. Og det betyder, at vi har mulighed for at stille noget anonymiseret data til rådighed for forskellige interesserede tredjeparter i forhold til forskellige turistprofiler. Det kan være krydstogtturister, når de kommer ind med et skib. Jamen, hvis man ikke ved så meget om, hvad de så laver, når de går fra bord, så kan vi tilbyde sin oversigt over heatmap i forhold til, hvor har de været henne, hvor lang tid har de opholdt sig forskellige steder. Og det kan så være med til også at forbedre de oplevelser, som man kan give turisterne, når de ankommer. Den sidste det handler om, at vi også i forhold til hoteller tilbyder vouchers og rabatkoder osv., sådan at hvis ikke hotellet eller dem, der nu lejer cyklerne ud, også dem, der ejer dem, jamen så skaber vi en masse gennemsigtighed i forhold til, hvor mange gange cyklerne er blevet lejet ud. Det vi også arbejder med, arbejder hen imod, det er integrationer til tredjeparter. Det er især i forhold til at kunne købe digitale billetter, købe entréer til attraktioner og seværdigheder rundt omkring, sådan at turisterne, når de booker cyklerne, enten inden de kommer eller når de er her, får adgang til det på deres app. Og det er sådan den helt korte version af det, som vi beskæftiger os med til daglig. Det går også det, vi bad om. Ja, der er flere detaljer bagefter. Hvad tager I for at leje sådan en cykel? Altså, hvad koster det? Jamen lige nu der koster det 10 euro for 24 timer her i København. Men det bliver lagt op sådan, at dem, der ejer cyklerne, de kan selv sætte en pris for cyklerne, der selvfølgelig skal matche den kvalitet, som cyklen er i. Hvis der nu sidder nogen her, som har et feriested, som siger, at vi har 10 cykler, vi vil godt have fat i de her låse, så er I leveringsdygtige? Sådan... Ja, vi leverer fra privatpersoner, der har en cykeludskuer, som de godt vil tjene nogle ekstra penge på, op til dem, der har flere tusind cykler, de allerede lejer ud i dag, men gerne vil gøre det mere effektivt. Så de må gerne komme og
og snakke med os bagved, så skal vi nok finde en god løsning. Men så foreløbig tak. Ja, velkommen. Tak for det. Jeg vil lige sige tak til både Emilie og andre her, fordi nu er vi nået til der, hvor at efter en